Jeg må ikke stikke af den her, mand. Hvad dato har vi? Det er den 18. i dag. 18. i 6. 18. i 6. Niklas står med en kæmpe gede. Mathias, langt ude. Se om vi kan få et splaskebillede af den. Vi skal stikke af. Der er vivlen, kan man se. For satan, mand. Vi har den nu. Kom nu, mand. Vi skal have Klokken er 1:30. Klokken er 1:30 fredag eftermiddag. Han kan ikke finde ud af nettet. Jamen, jeg kunne ikke finde ud af den her. Vi er tæt på at have den. Vi er ikke endnu. Den skal først være klar. Det er den største gede, jeg nogensinde har set, det der. Ja, det er det fandme også her. Kom så ind med den gede, mand. Nu kommer den. Nu har vi den. Må vi se, om jeg kan se den. Den er trukket et stykke ud. Er den langt ude? Nej, den ligger dernede. Den ligger 1 meter nede under linen, kan man altid. Der er den. Der er den. Nu kommer den op. Stille og roligt herover af, Niklas. Stille og roligt herover af. Vi skal have den her gang. Nej, det var for hektisk. Det er for hektisk. Jeg havde den næsten, Mathias, nu. Madsen, må jeg give dig et tip? Ja, den skal selv svømme ind hele vejen. Det var det, men den var på vej væk, tænkte jeg. Så tænkte jeg, nu skal vi fange. Ja, men hvis du gør det, så bliver den jo bare endnu stærkere. Den bliver bange også. Den bliver bange der. Adrenalin kører. Den kæmper nu. Er du galt, den stikker af nu? Den er et godt stykke derude nu. Bare træk. Bare lad den køre, så den skal køre så træt først. Ja, lige præcis. Den skal køre træt. Vi tager den stille og roligt. Yes, hvor er det fuck, Har du fået den? Ja, men jeg står og filmer. Jeg står og filmer hele kampen. Part 2 ind på YouTube, mand. Hvor er det godt. Det er vigtigt, det her. Jeg ved det godt. Hvorfor det blinker? Det er spinneren. Så fokus flytter, så du ikke rammer stangen. Gedespinner. Det der monsterfisken, mand. Pas på, kom herover, Niklas. 800 kroner Nej, det er perfekt, det her. Men Mathias, prøv at holde nettet stille og roligt, så får du trække nettet, og så du skal stille og roligt ud med nettet. Nej, den. Ja, meget tæt på, tror jeg. Nej, ikke være hektisk. Ja, ikke hektisk. Jeg tror selv, at jeg skal trække den ind i nettet her. Ja. Kommer den længere ind? Jeg kan ikke se den nu. Det er den. Nej, den er stadig et godt stykke ude. Det er den ikke, det tror jeg. Den svømmer herover mod mig nu. Ja, jeg kan godt se det. Den kommer nu, tror jeg. Ja, nej. Tæt på. Den er tæt. Lidt til højre, Madsen. Jeg kan se den. Stille og roligt. Lad den selv svømme ind. Den vil ikke. Den er ikke klar endnu. Den er ikke grydeklar. Den er basse, mand. Jeg fik det der på video, tror jeg. Godt, mand. Bare bliv stående der, hvor du stod helt ude. Jeg vil lige have den, Niklas. Vent. Nej, den svømmer igen. Den svømmer selv. Den valg, den er. Ja, den kører væk. Hold pres på linen hele tiden. Ja, men jeg vil ikke holde den for stram, for når den laver det der, så skal den kunne give line. Ja, netop. Lige præcis sådan. Det er perfekt sådan, som du gør det. Den må ikke knække sådan der. Hvis den knækker lige nu, fucking er det. Nej, jeg tror vi får den. Hvis den var røget på, så får den røget af nu. Nej, tro mig, det skal du ikke tro. Du skal kæmpe sig om, du ikke har den. Okay. Det er rigtigt. Den kommer her, Mathias. Den kommer her. Det er nu, du skal have den. Ja. Nej, det er lige så snart den kommer i nærheden af det net der. Det er godt, vi har nettet med i dag. Sindssygt en base. Ja, den kan man ikke få op med hånden. Nej, er du sindssygt, vi har aldrig fået den. Det er den største gede, jeg nogensinde har set, Niklas. Vi har aldrig fået den op uden med. Er den større end din? Ja, jeg tror, den er kilo større. Er det en 6'er? Ja. Fisken, mand. Jeg tror endda, det er 6,5. Det ligner på laverbærene. Vi skal have den op. Vi skal have den op, mand. Det kan jeg fandme godt forstå. Prøv at forestille dig, når den er kommet i hus. Nej, det skal vi ikke tænke på endnu. Det er for tidligt, drenge. Det er for tidligt, det er rigtigt. Det er godt set. Alt for tidligt at tænke sådan der. Kæft, det var en god investering. 800 kroner dagen efter. Ja, vi skal lige have den op, før investeringen har taget sig af. Rolig. Er den der? Nej, den er der ikke endnu. Den er ikke endnu. Den er der. Men den begynder at komme nu. Der ligger den. Den er hovedet først. Lad være med bevæge net. Nej, den er væk. Den vil væk. Prøv at trække svagt den, Niklas. Svagt. Prøv at trække svagt, hvis du kan. Den daskede lige til nettet der med hende. Den har luret nettet. Sygt, mand. Ja, jamen det har den. Jamen det har den sgu. Men nej, ved du hvad? Det er fordi, når den kan se os, så bliver den bange. Det er der, det sker. Ja, det kan også være. Hele tiden hold jævn pres på stangen. Du må meget stille, når den kommer ind. Den ligger lige der. Ja. Hvor er den stor, mand. Det er et monster. Det er et kæmpe monster. Den har det også hårdt derude, mand. Det er derfor, man skal kæmpe med geden. Kæft, det her, det er klassesøen, du har fundet her, Raben. Men I må ikke sige det til nogen, det ved I godt, ikke? Det er hemmelig syg, mand. Ja, det er det værste, man kan gøre, det er at fortælle en anden fisker om... Ja, man skal ikke fortælle om sine gode spots. Ikke sine gode, det er også mit guldspot, det her. Ja, det kan jeg da godt forstå, det er også mit. Der hænger allerede et dyr. Ja, vi kan jo lige se her, der hænger allerede en gede til tørre her i vinden.
Måske. Den her kan slet ikke være på træet. Den her, den kan spise, den der. Det er den er rigtig træ. Min, den spiser din til morgenmad. Ja. Det tror jeg også. Jeg tror, den er Op med stangen. Lidt længere op med stangen, ellers så driver du den ned mod bunden. Ja, det er rigtigt. Der er ikke noget af bundet. Så alle de guldfacts, der kommer herovre fra. Nu strammer den godt, den der. Ja, rolig, monster, mand. Prøv at trække den lidt herover, Niklas. Prøv at se, om du kan. Nej. Sådan der. Sådan der, ja. Det er nu, Mathias. Du skal have den nu. Du skal have den nu. Ind under. Yeah! Pas på stangen, Hiv ikke her. Træk. Tag stangen. Jeg har stangen. Få den langt op! Det er fint. Fuck! Er du sindssygt en gede? Fuck en basse, mand. Jeg vil skyde på, at det er 8 kilo. Fuck!